visit your bedchamber on the first evening, you'll be perceived as a great success. Kom med det og besøg mig efter aftenens program. Jeg, kong Christian den 7., erklærer hermed krig mod lort. Stående, hvad vil du sige til at skifte stilling? Hvad er det for en stilling? Kongens livlag. Jeg kan godt lide at drikke, jeg kan godt lide luder med store bryster, og jeg kan godt lide at slås. Og hvad er der galt i det? Hvorfor var det lige mig, der skulle have den kedelige gås, hva'? Gør hende sjov. Jeg vil gerne have en sjov dronning. Jeg tror ikke, de selv er klar over, hvor meget indflydelse det har på Christians Romse. Jeg tror, du kan blive en fantastisk konge, Christian. Jeg er gravid. Er det sandt? Nej. Du ødelægger mit lands, Strunse. Jeg kan gøre lige, hvad der passer mig. Kongen lader sig diktere direkte af en oplysningsmand. Jeg har ikke lyst til at stå og sørge for graven i dit afhugget hoved. Du er en skide provinslæge. Nu tror du kraftigt, at du kan styre et helt land. Jeg ved, hvad jeg så.